Det var meget sjovt det der med, at man kan starte virksomheden ved at sidde hjemme i din sofa og finde et navn, domæne, som er lidt tilfældigt. Det er flyers ud sammen med vores forældre, og så i dag, så i år har vi vundet, eller hvad vundet har vi ikke, men vi er top 10 over de mest attraktive arbejdspladser for unge talenter, ikke? Ja, og hele forretningen er jo bygget på de kompetencer, som der kommer ud af universitetet, lige med, altså alle vores, de fleste af vores udviklere har læst en eller anden universitetsuddannelse. Jeg hedder Morten Astrup Christensen, jeg er 35 år, og har også læst på Handelshøjskolen i Aarhus, BSS i dag, en HR i almen, og efterfølgende kan mærke finansiering og international business. Og så har jeg også startet IT-Mind sammen med Jonas. Jeg hedder Jonas Vognsen, og 36 år, læst nede på det gamle Handelshøjskole, altså det hedder BSS i dag, hvor jeg først læste en HR almen, og så ovenpå har taget den, der hedder Finance and International Business. I dag har IT-Mind ca. 185 ansatte, fordelt på Aarhus, København, Oslo og lidt i Aalborg. Dem udfordringer har den base, vi behov for at kunne skabe de fedeste løsninger og arbejde med ny teknologi. For mig handler det meget om det der med, når man har en idé og noget, man skaber, så brænder man jo vildt meget for det. Det kan man også være på arbejde, men min opfattelse er, at man på en anden måde brænder for noget, du har skabt. Så det der med at lade det ligge, og sådan du siger, nu er jeg kun på arbejde. Det kan jeg jo personligt ikke selv finde ud af. Så det, jeg ved ikke, om det er værksætter mere persontype. Det tror jeg, det er nok en værksætter. Ja, det også, så tager man det med hjem, for det betyder så meget. Så hvis det går dårligt for virksomheden, så går det næsten fysisk dårligt for dig selv, fordi det er sådan, det er et barn, du har skabt. Så det er sådan en, det giver en eller anden form af stolthed over at være med til at skabe noget, som relativt bare startede som lidt en sjov idé, vi gerne vil teste af, fordi vi synes, det var potentiale. Men samtidig har jeg drømt om, hvis vi skulle det, så skulle det blive stort. Og den rejser vi jo på vej til det. Så i vores teknologi er det jo ikke blevet stort endnu, men vi er på vej til, at det kan blive. Det er måske stort, men det er rigtig stort. Ja.